Jeg har egentlig meget, jeg gerne vil sige om tingenes internet, og ikke så meget tid, men jeg vil prøve at tale langsomt nok alligevel. Tingenes internet er jo noget, man taler rigtig meget om, og man taler meget om, at det er fremtiden, og hvor stor en indflydelse det egentlig får på vores allesammens daglige liv, både privat og i arbejdsmæssige forhold. Og jeg tænkte, at lige for at se lidt på hvad er det egentlig for nogle enheder, som er online, som er koblet på nettet, så kiggede jeg lidt rundt derhjemme. Og vi har en række forskellige PC'er, tablets osv. Vi har 3 traditionelle PC'er, som bliver brugt jævnligt. Vi har 5 netbræt, og vi har 3 smartphones. Og det er mig og min kone og 2 børn på 4 og 7 år. Så det er ikke, fordi vi er specielt mange mennesker. Kigget lidt videre, så har vi faktisk også 2 TV, som er koblet på netværket. En enkelt Blu-ray-afspiller. Der er en spillekonsol, og så er der 2 sådan nogle TV-bokse, smart TV-bokse, eller hvad man vil kalde dem, som også står der. Så har jeg en iGrill, så jeg kan se om hvilken temperatur min steg har, når den ligger i grillen. Min kone kan se på temperatur og luftfugtighed i drivhuset ved hjælp af en app, og min datter har en talende dukke, som kan spille med hende på et netbræt, og som man kan tale til. Den svarer ikke særlig klogt, men den er om ikke andet koblet op. Og sådan ser det sikkert ud i utrolig mange hjem rundt omkring, og sådan ser det faktisk også i høj grad ud på mange arbejdspladser. Der er det bare ikke spillekonsoller og tv og så videre, som er koblet op, eller det kan det også være, men der kan det også være forskellige former for produktionsudstyr og så videre, som er koblet op på nettet, eller om ikke andet koblet op til nogle interne systemer i første omgang. Når IDC taler om udviklingen inden for IT, så taler vi meget om det, vi kalder for den tredje platform, og meget kort så handler det om, hvordan mobility, cloud, business eller big data eller analytics og sociale netværk, hvordan de teknologier relateret til det ændrer den måde, som vi bruger teknologi på. Og også er med til, at virksomheder de kan bruge teknologi på nye måder. Og hvis man lige sætter internet, eller tingenes internet i en sammenhæng her, så kan man sige, at tingenes internet er jo selvfølgelig noget, der bruger ofte en cloud-løsning. Det bruger er en form for mobility, og det bruger også meget data og big data løsninger for at virke. Så det er ligesom en løsning, som er baseret på nogle af de teknologier, som vi har set komme de senere år, og som vi forventer bliver det, som bliver afgørende for, hvordan vi kommer til at bruge IT fremover. Når jeg lige om lidt har nogle data på det her, så når vi taler om markedet, jamen så er det hele markedet, det er alt fra sensorerne til det nødvendige software, til den datatrafik, som bliver genereret, og til det konsulentarbejde, som skal gøres for at implementere og få de her ting til at virke. Det er det, vi inkluderer i det, vi kalder Internet of Things-markedet. Der er ikke selve de intelligente ting, eller produktionsudstyret, eller smarte tv osv. med i det, men er det individuelle sensorer, er de med, og så alt rundt omkring, som får det til at virke. Når man hører producenter i dag tale om tingenes internet, så taler de egentlig om, nogle gange i hvert fald, om forskellige ting. Man kan sige, at tingenes internet er jo på sin vis noget, som har eksisteret noget tid, og taler man særligt med teleoperatører, så taler de egentlig stadig om machine-to-machine kommunikation som tingenes internet. Der, hvor man så kan sige, at det bliver rigtig tingenes internet, det er, når alle de her data eller de her ting bliver koblet op, ikke bare til noget udstyr, men bliver rent faktisk koblet op ved hjælp af noget IP-baseret teknologi, og det gør, at man ikke bare samler data ind, men at man kan identificere den enkelte ting ud fra IP-adresser, og man også kan viderearbejde det. Og så der, hvor vi er nu, og hvor der er rigtig mange spændende ting, og hvor man kan sige, de juridiske implikationer også er størst, det er, når vi går videre i det her, det er, når man ser på, hvordan data fra de her ting egentlig bliver brugt, i hvilke
hvordan relaterer det sig til mennesker, hvilke processer bliver det brugt i, og i det hele taget, hvad er udnyttelsen af det her på den måde. Og det er det, som er, hvad jeg vil kalde det rigtige tingenes internet, som sker derude. I så et par enkelte af de her tal lige før. Ser vi i dag, så er der omkring 6 milliarder mennesker, som er online, og går vi frem mod 2019, jamen så er det måske 7 milliarder, så er det kun 1 milliard mere, og det ser ikke ud af så meget på den her graf. Der hvor vi så ser computing devices, eller hvad vi kalder dem på dansk-norsk, jamen det vil sige, det vokser mere. Det er altså PC'er, tablets, smartphones. Der er mere end en fordobling i antallet, fordi vi får flere og flere af den slags enheder alle sammen. Og ser man så på tingenes ting, der er koblet op, jamen så har vi en 8-9 milliarder i dag, og op mod over 25 milliarder ting, som er koblet på bare om en 5 års tid. Så det går rigtig hurtigt, og der sker meget der. Alt det her, de her maskiner eller sensorer, de genererer selvfølgelig noget data, og IDC har estimeret, at de samlede datamængder produceret i verden i 2014 var på 4,4 zettabytes. Og der kommer altid nogle eksempler om, at hvis man stoppede det ned på DVD'er eller USB-drives, jamen så ville det blive bunker, som gik herfra til månen så mange gange. Jeg bryder mig egentlig ikke om de analogier, men i hvert fald, det er rigtig, rigtig meget data. Men ud af den data, så er det i dag 2%, der er genereret af sensorer og maskiner. Og det er selvfølgelig også, fordi mange af de her maskiner, jamen, de sender egentlig ikke voldsomt meget data. Det er relativt få små filer, i hvert fald om man ser sammenlignet med hvor store mængder, der kommer fra video og så videre, og så videre. Frem til 2020, der forventer vi, at datamængderne bliver 10-doblet til 44 zettabytes, og at maskingenereret data vil udgøre 10%. Så det er altså en 50-dobling af data over de næste 6 år eller deromkring. Og det er jo absolut noget, som igen gør, at man bliver nødt til at tage stilling til, hvad sker der egentlig med det her data, hvad bliver det brugt til, og hvordan skal vi sikre os, at det ikke bliver misbrugt, og så videre, og så videre. Ser man i Norden på tingenes internet, vi har et marked, som i dag ligger på omkring 5 milliarder euro, og hen over de kommende år frem mod 2020, jamen så forventer vi altså, at det marked det vokser til et par 20 milliarder euro i stedet for. Så igen viser bare noget om, hvor stort potentiale vi egentlig ser i det her. Og det her det er altså så kun selve tingenes internet løsninger. Prøver man at opgøre værdien af data, så er det et meget større marked, og salg af de her data, så kommer vi til at se noget, der er meget, meget større end det her. Vi har også spurgt, og det er en ganske frisk analyse, vi stoppede dataindsamlingen for sidste uge, tror jeg det var, i starten af sidste uge, om for mange virksomheder, som har, om ikke rigtig Internet of Things, eller tingenes internet, så noget omkring sensorer, og at det opsamler data osv. Og det er der en par 25% cirka, som siger, at det har de allerede, og en 20% mere, som har planer om at gøre det. Så igen noget, der viser, at der er hold i det her. Det er ikke kun noget, som IT-branchen og nogle advokatfirmaer, de går og siger, for at få jer alle sammen til at hoppe med på det her. Og hvad der måske er endnu mere interessant, det er, hvad er det for hvad er effekten på de forskellige virksomheder. Og vi har spurgt, der er omkring 12-15%, der siger, at det her det er noget, som har en transformational impact for, nu kan jeg ikke lige oversætte det, men altså noget, som markant ændrer hele forretningen, og hvordan som forretningen genererer deres omsætning, hvordan hele deres forretningsmodel er skruet sammen. Det, at der skal være så meget data, det er der så mange, der mener, at det vil have en markant indflydelse. Og det er selvfølgelig, at man er begyndt, de viste allerede eksemplet med Uber, man er
Ikke så meget her i Norden, men andre steder er man begyndt at tale om, at virksomheder bliver Ubert, altså at de simpelthen bliver kørt over af den her nye forretningsmodel, og det er det, der er mange virksomheder, som er bange for også vil ske ved dem, så de ved at udnytte det selv kan komme på forkant med det her. Og så er der altså også omkring næsten en tredjedel, som siger, at det er en strategisk betydning, så det er ikke bare at optimere noget produktion eller holde bedre styr på, hvor ens køretøjer befinder sig. Det har en større indflydelse i virksomheden end det. Vi har også spurgt til, hvad det egentlig bliver brugt til, og det varierer naturligvis rigtig meget afhængig af, hvilken branche man taler om. Der er stor forskel på, hvordan man bruger det i en servicevirksomhed, eller i en fremstillingsvirksomhed, eller i en transportvirksomhed. Men der er sådan nogle fælles kendetegn, og det, der er mest udbredt, det er generel overvågning af forskellige ting. Altså, hvordan er helbredstilstanden på et eller andet, hvordan er temperaturen i en bil, hvordan er et eller andet, altså overvåge et eller andet, uden at man nødvendigvis gør så meget ved det. Så handler det om sikkerhed, og der er selvfølgelig, ser man sikkerhed som, der er sikkerhedsudfordringer omkring sikkerhed ved hjælp af de her, eller på grund af tingenes internet, men der er altså også nogle nye muligheder for, hvordan man særligt kan bruge den fysiske sikkerhed. Man ser, at i nogle lufthavne begynder man at have ansigtsgenkendelse på videoovervågningssystemer, så man kan kende folk, eller genkende folk er det måske mere. Man ser også, at nogen er begyndt at sætte sensorer i dørhåndtag, så man kan se, om der er nogen i en bygning, og man kan se, hvis der bliver rykket i en masse dørhåndtag lige efter hinanden, så er det måske et tegn på, at der er en tyv, der render rundt og ser, om de kan komme hurtigt ind, og så kan man sige, så kan man sende en alarm til en vagtmand, som så skal skynde sig hen til den sal. Så der er nogle nye muligheder i det. Vi ser også, at overvåge eller at se, hvor ting er henne, er en af de områder, som der er rigtig meget fokus på. Og så noget som energistyring og styring af bygninger. Altså netop, at man kan spare penge ved at ikke bare have, at varmen skal sænkes efter klokken 17, fordi der sidder nok nogen, som så kommer til at fryse, som arbejder længe, men at man rent faktisk kan styre lys og varme osv., afhængig af, om der sidder nogen i bygningen på nuværende tidspunkt, og hvornår man forventer, at der kommer folk igen, kan man begynde at varme op. Og man ser årsagerne til, at der implementeres de her løsninger, jamen det handler i høj grad om at spare penge, er den ene ting, og det er netop det her med eksempelvis styring af lys og så videre. En anden ting er, eller det næstmest udbredte, det handler om at være mere produktiv, og det er netop det her med, at man ved, mere om, hvad der foregår. Jeg var til i går havde vi, udnævnelsen af årets IT-direktør i Danmark, og diskuterede med nogen fra ISS, altså de her, som gør rent. De laver meget omkring, de laver mange forsøg omkring Internet of Things med forskellige sensorer, så de kan, i stedet for at de kan sige, at vi skal gøre rent så ofte i det her rum, og på tirsdage skal vi gøre ekstra rent i kantinen, og på torsdage skal vi gøre ekstra rent på et andet sted i bygningen, jamen så har de altså begyndt at sætte sensorer op, så de kan se, hvor mange mennesker har egentlig været i det her konferencelokale, hvor mange har været på kontoret i dag, hvor mange mennesker har været rundt omkring, og på den måde kan de regne ud, eller kan de finde ud af, om skal de i dag sende 5 mand ud og gøre rent på et kontor, eller kan de nøjes med at sende 2 ud, eller hvor mange det skulle være. Så igen, blive mere produktive på den måde. Ellers så ser vi også, at der er flere og flere, der bruger det til at gøre kundeoplevelsen bedre, og der er det jo sådan nogle online-butikker og den slags, og detailbutikker i det hele taget, som man ofte ser som eksempler der, men altså med at forstå kunderne bedre, og dermed også kunne levere en mere relevant løsning til dem. Talte også om i går med en fra et auktionshus, som ser meget på, at hvornår kan det bedst betale sig at sætte forskellige typer af produkter på auktion. Så er der tale om arkitekttegnede møbler, så kan det måske bedst at gøre det søndag aften. Er der tale om et andet type produkt, så er det en tirsdag morgen måske bedre. Så er der nogle ting på at gøre det mere relevant også. Og ser man ellers på den her liste, så kan man se, at det der ikke er så meget, det er sådan noget med i hvert fald, det er sådan noget med at bruge det her til at generere ekstra omsætning eller udvikle nye forretningsområder ud over hvad man har. Det handler
foreløbig i hvert fald meget om at blive bedre til det, man gør nu, og optimere det, man har, og optimere omkostningerne, som man har ved siden af, eksempelvis til rengøring og til drifter osv. osv. Ser man videre på nogle eksempler, og der kan man selvfølgelig komme med en masse eksempler. Jeg prøver at vælge et par stykker ud, som dels er lidt relevante for vi der sidder her, og også giver god mening til mit budskab, selvfølgelig. Volvo, som og i det hele taget bilbranchen er meget spændende med hensyn til, hvordan de bruger Internet of Things, eller tingenes internet. Men Volvo, ligesom flere andre bilproducenter, de har selvfølgelig en masse sensorer i bilerne, og de indkalder ikke længere, eller bilen kommer ikke længere med besked om, at nu skal du til service, eller skal bilen til service, fordi nu har den kørt 10.000 kilometer, eller nu er det 18 måneder siden den sidst var til service. Den baseret på alle de her sensorer, der er i bilen, hvor langt har den kørt, spiller selvfølgelig stadig en rolle, men også hvad er der af metalspåner i olien, hvor ren er olien, hvor godt løber olien, hvordan er brændstofforbruget, og alle sådan nogle forskellige ting. Er der noget der tyder på, at det vil være en god idé at få efterset noget. Så på den måde kalder de folk ind tidligere, hvis det er nødvendigt, eller lad være med at kalde dem ind, hvis det ikke er nødvendigt, og det gør, at brugeren bliver egentlig mere tilfreds, og de spilder heller ikke tid på at indkalde biler, hvor det ikke er nødvendigt. Lige sige, jo, det her det er sådan nogle, der er rigtig mange eksempler til det her, og det tog mig sådan cirka 10 minutter at finde nogle af de eksempler på de forskellige medier i Norden her. Jeg læste om Sporvejen her i Oslo, eller i Norge vel, som ligesom Volvo har en masse sensorer i selve køretøjet. Derudover har de også kan de også se, hvor de forskellige tog og sporvogne er henne. Og så har de det problem, at de skal køre med flere og flere tog, flere og flere sporvogne, men de må sådan set ikke købe flere. Det vil sige, de skal det antal vogne, de har i dag, dem bliver de nødt til at udnytte bedre. Og der bruger de også en løsning omkring med de her sensorer til at lave forebyggende vedligehold af de her, men også til at optimere, hvor skal vi køre, og hvordan skal vi lave vores køreplan for at kunne dække passagerbehovet på en bedre måde. Så de er ligesom gået skridtet videre og ser også på, hvor er tingene, og hvordan kan man planlægge bedre ud fra de her data. Så er der et eksempel fra Danmark, som ofte bliver trukket frem, i hvert fald i Danmark, om Vestas. Der er omkring 1000-1200 målepunkter i en vindmølle, så de får selvfølgelig også en masse data, og til at starte med brugte det egentlig mest til at se på, hvordan skal vi producere en vindmølle, hvordan kan vi gøre det selv, hvad er det for nogle ting, som går i stykker ude i møllerne, og hvornår gør de det, og skal vi så bruge andre produkter, eller skal vi fokusere mere på produktudvikling omkring nogle specielle ting i sådan en mølle. De er så også begyndt med alt det her data, er de så også begyndt at køre sammen med vejrdata, så de kan se, hvordan opfører møllen sig under forskellige vejrforhold. Kan man tillade sig at lade den køre, når det blæser noget mere? Hvor er det, det er et problem? Er det, udnytter den bare ikke vinden, eller er der nogle problemer med hensyn til at der er nogle kuglelejer, der er ved at gå i stykker, eller hvad det måtte være. Og de er så også begyndt at bruge det her som har udviklet en ekstern service, så hvor Vestas for relativt få år siden kun producerede vindmøllerne, så har de i dag, tegner de i dag serviceaftale på 70% af deres møller, og tilbyder, at en 98% oppetid på deres møller, og alt tab ud over det betaler Vestas. Så de har gjort det til en konkurrencefordel der, og få ekstra penge ind på service, og også begyndt at lave nu også at være med til at planlægge, hvor møllerne skal stå, og hvordan de skal, afhængig af
af vind- og vejrforhold, og hvor det så er bedst at stille dem i landskabet, så de også er begyndt at lave konsulentforretning omkring det. Så, og det er alt sammen baseret på data, som de har opsamlet i deres egne møller. Ser man så på barrierer for det her, og hvorfor alle virksomheder ikke bare går i gang med at udvide forretningen ud fra ved hjælp af noget data, jamen så ser man de ting, der gør, at folk ikke gør det, eller virksomheder ikke gør det, jamen det er, at der er hele business-casen er for usikker. Meget af det her handler jo om bruge teknologi. Når man bruger en teknologi på en ny måde, kan det være meget vanskeligt at forudse præcis, hvad omkostningsbesparelserne eller hvad værdien af den service, som man tilbyder, hvad den egentlig vil være. Så der er mange, der har svært ved at bygge en business case sammen og egentlig beregne, hvad der kommer ud af det her. Så ser vi på andenpladsen, eller jo, andenplads er det vel, i hvert fald den næststørste barriere, jamen det er bekymringer omkring sikkerhed og privacy. Både med hensyn til data, hvad sker der med data, men også med hensyn til, hvad med alle de her ekstra IP-adresser, som kommer i virksomheden. Jamen, det giver jo nogle nye sårbarheder for hackerangreb osv. Der var jeg tror det var sidste år, der kørte en historie om, der var flere og flere folk, der begyndte at købe sådan nogle billige IP-kameraer og bruge til hjemmeovervågning. Og der var stort set ingen af dem, der bekymrede sig om at ændre passwordet på det her kamera. Så man skulle bare skrive user eller admin og password som user og password. Så kunne man hacke sig ind på netværket via de her. Og det er det samme, der gør sig gældende selvfølgelig i bedrifter. Flere endpoint, der kommer i netværket, jo større er risikoen også. Og jeg talte med en i går også, som faktisk havde haft et problem med, at jeg kan ikke huske, om det var Samsung eller hvem det var, men i hvert fald, de havde nu et kamera i mange af deres tv, og de havde installeret det i et konferencelokale et eller andet sted, og det var lige pludselig, så var det også koblet på. Så der kom igen et ekstra usikkerhed omkring hacking, som der egentlig ikke var så meget fokus på. Og ellers så ser vi længere ned i den her, jamen det handler om altså igen om selve business casen, og også at der ikke er nogen eller ret mange tilgængelige løsninger. Man kan ikke bare gå ned ud til en leverandør og købe en færdig tingenes internetløsning, som fungerer sådan generelt set. Så det er den ene ting, så kan man se ellers, at teknologi ligger faktisk relativt langt nede på listen, så det er faktisk ikke det, der er det største problem. Det handler simpelthen om at få skruet den rigtige business case sammen, og så få sikkerheden og andre ting relateret til det juridiske på plads. Det var, hvad jeg havde.